Jeg vil gerne vise, hvordan man syr automatiske knaphuller på nyere Husqvarna-maskiner. Jeg skal bruge den her automatiske knaphulstrykfod, som har en ledning, der skal sættes op i maskinen heroppe bagved. Så har den et rødt hjul her, og på det røde hjul der er der et hvidt felt. Og det er meget vigtigt, når det er sådan, man skal til at sy, at det hvide felt er ud for den hvide streg, der er der. Trykfoden den sættes på ganske normal vis. Vi vil lige klikke den ind sådan der. Så er der her nåletråden, og heroppe under bag nåletråden er der en lille firkant med et hul i midten. Her skal spidsen af den her ledning sættes op i. Det kan godt ske, at det kræver lige lidt rutiner for den op, eller så må man lige kravle ned og kigge opad for at få den skubbet herop i, så den sidder fast. Jeg har valgt et ganske almindeligt standard knaphul på min Sapphire 875, og det skærmbillede, jeg får frem på min maskine, ser sådan her ud. Det skærmbillede, I får frem på jeres maskine, kan godt se en lille smule anderledes ud, men princippet er nøjagtigt det samme. Skærmbilledet viser, at jeg skal bruge trykfoden til automatisk knaphul. Så har jeg en stingtæthed her, altså hvor tæt kommer min sting til at ligge, og det kan jeg ligesom vurdere, når det er sådan, jeg har syet et prøveknaphul. Så er der bredden på mit knaphul herover. Det kan jeg også vurdere, om det skal være bredere, eller måske en lille smule smallere, når jeg har syet et prøveknaphul. Så er der herover et mål, og det mål, det er de 16, der står herinde. Det er størrelsen i millimeter på den knap, jeg ønsker skal gå igennem knaphullet. Hvis jeg nu har en knap på 18 mm, så trykker jeg op. Så kommer der til at stå 18. Hvis jeg havde en knap på kun 15 mm, skal jeg trykke ned. Sådan. Jeg har sat en nål i mit stof her, hvor jeg gerne vil have min knaphul til at starte. Det skal jeg jo have til at passe. For at få det til at passe, skal jeg sænke min trykfod, og jeg løfter den lige en anelse igen, for så kan jeg placere mit stof. Hvis jeg lige trykker her på spidsen af min trykfod, så kan I se, at hernede kan jeg ane den nål, jeg har sat i, som markering for, at her skal mit knaphul starte. Hvis jeg trækker mit håndhjul ned, så jeg får min maskinnål til at lande nede i stoffet, når den lander nede ved nålen, så starter jeg det rigtige sted. Jeg drejer lige hjulet lidt længere ned, fjerner nålen, og så kan jeg se herovre på siden, der skulle jo have den hvide streg til at passe med det hvide felt, og jeg kan se, at der jeg har fået skubbet en lille smule. I den her lave position kan jeg ikke dreje mit hjul, men jeg har jo sat nålen ned, så jeg kan godt hæve min trykfod en lille smule. Sådan, så kan jeg dreje hjulet, sådan så at stregen kommer inden for det hvide felt. Så sænker jeg trykfoden igen og trykker på start eller på min bundpedal. Så starter min symaskine her til baglæns. Og den klipper selv af. Og så har jeg et knaphul her.